Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje her på jorden, som den sker i himlen. Forlad os vores skyld, som vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, magten og æren i al evighed. Amen. Altså ondskaben lurer jo. Ondskaben er et vilkår i et hvert menneskeligt individ. Et vilkår, som man forhåbentlig er i stand til at fortrænge og holde væk fra sig selv i al evighed. For helt ondt, ja. Startede jo som en blød familiefilm. der sker et ulykke. Og så prøver han ligesom at, han prøver ligesom at lukke den her lem, kan man sige, til... Men i stedet for, så har han åbnet en port til helvede. Vi må ringe efter hjælp. Hvem vil du hjælpe? Og det er jo så grundet Annas død. Der er tale om intellektet sat op mod fysisk råstyrke. Det er jo lidt over i en gyser også på en måde, altså. Man kan se, at han har påkørt Anna, og han ved jo, hvem det er. Han ved, at det er vognmandens kone, og han ved også godt, hvad Anna betyder for Ingrid. Så han er godt klar over, hvor alvorligt det er, det der er sket. Men måske for 179. gang, så tager han den forkerte beslutning. Bare gå ned under frame og dæk hende til. Bare bliv der. Godt. Afsted. Dansk film er efter min mening belastet af, at på grund af økonomi, at alt bliver lavet i og omkring København. Først og fremmest kommer man uden for byen, hvor 80% af alle film foregår i bymiljøer, så det er jo altid rart at komme ud i Guds egen scenografi. Det er jo bare altid rart at komme til provinsen. Vi gør det altid. De sidste tre film har jeg været på Sydfyn. Så det er på den der måde, så det kan ikke blive sejt nok. Det er meget nemt at arbejde sammen med folk i provinsen. De er ikke så popsmarte som os københavnere. Og tingene er lidt nemmere, og det går lidt nemmere, det hele. I ved, nogle gange, når man skal spille sej, eller når man skal spille hård, det sker også med professionelle skuespillere, så prøver man at lave sådan en. Prøver man at se sej. Det er slet ikke det, det handler om. Jeres sejhed, det er, jo mere I er kolde i røven, jo mere du laver det fjæs der, jo mere du kigger sådan her, jo mere sej er I. Filmen her foregår i princippet i Vestjylland. Nu er vi jo i Jylland. Så... Hvad er vi snakker om? Så I ved, vi er hernede. Hold lige råb efter mig. Så kom der ud med ham! Kom der ud med ham! Det lyder da meget jysk. Det er godt. Og så gør jeg tunge. Og ikke pisse fulde på den der måde. Der sådan, fordi I kan tåle mig også. Det skal I godt. Så. Hvad laver du? Der skal være et element, man er inspireret af eller kender til. Jeg kender dem alle sammen. Jeg har mødt dem. Jeg gik i klasse med nogen af dem. Nu er jeg jo vokset op i et område i en provinsby i Jylland, der var meget firkantet. Altså en til en af nogle meget grove typer, hvor der ikke var så meget undertekst, som man siger. Eller dannelse. Der er ikke så meget motivation for, hvorfor gør du det, eller
Ej, hvorfor slår du? Og der kom jeg fra, og så kom jeg så til København, hvor jeg for første gang mødte det, der hed borgerskabet, som jo var folk, der veltalende diskuterede og snakkede sammen og evnede diplomatiets kunst og alt det der, som er dannelsen. Og verden er jo fuld af mødet mellem, hvad skal vi sige, dannelsen og så det brutale. Har du slået dig? Det er ikke noget. Ikke noget. Det var fordi, jeg har bollet ved siden af. Altså, vi taler om det klasseløse samfund i dag i Danmark, men det er vel sådan til en vis grad kun en sandhed med sådan en modifikation. Altså. Hvad sagde du? Så det tema er der selvfølgelig også i filmen. Dumme svin! Store højrøret, mister Big Shot, dumme svin! Det var vidunderligt at skrive sådan en replik til Lasse Remmer, som er et borgerdyr i filmen, hvor han siger... Du er en dum tabernar! Hvad? Fordi du er en alkoholiseret bum, så jeg har en familie og job og et liv, skulle jeg så have dårlig samvittighed. Og hvad? Og det der! Jeg har brugt det hele liv på at undgå at blive det, du er. Og hvem har i øvrigt ikke det? Tabernar! Fuck dig og din førtidspension! Og sådan i vores socialdemokratiske kultur, det er jo sådan noget, man skal undgå. Man skal forstå. Man skal forstå alle tabere. Man skal forstå alle de her brutale prullehoveder, ikke? Man skal jo sådan vide, hvor de kommer fra. De har også haft nogle svære vilkår og sådan noget. Jamen, der findes ingen onde violer. Der findes kun mennesker, der mangler kærlighed. Der tillader borgerdyret sig altså at sige, fuck det. Altså, du er bare en taber, nej. Og det synes jeg, det er befriende. Det er ret befriende. Det er ikke en Clausen-scene, i hvert fald. Selv taberne, mand! Fucking røvhul, mand! Klogt, du kunne være... Fuck dig! Jeg overvejede på et tidspunkt, hvad var egentlig kilden til den her film. Og der tror jeg sådan set bare, det er den del af det miljø, som jeg har kendt. Når man sad på værtshus i Vagedum og gik udenfor for at slå hinanden, når man stod og slog hinanden på skift. Der er et eller andet vidunderligt i den der råhed, eller jeg pjekkede fra skolen til at stå nede på et værtshus, der var så slammet, altså klokken 12 om formiddagen og spillede om bajer og spillede skummer med sådan nogle fordrukne super low lives, som jeg så stod og spillede billard med for at vinde nogle øl og komme hjem til min mor sent på eftermiddagen og lugtede af øl og sådan noget. Og det var slet ikke noget at forhærlige, men altså det var en del af miljøet, at det var så råt eller kompromilløst eller så ufint på en eller anden led. Og det et eller andet sted er det jo et fantastisk miljø, altså jeg elsker det egentlig meget højt, og jeg elsker den råhed. Og måske er det også det, efter mange dramatiske øvelser, lige fra radio til teater og nogle andre film, at her var der en film, og her var der en tekst, og her var der en historie, der sådan set var uden undertekst. Der er ikke så meget psykologisk nonsens, der er ikke så meget, hvad er egentlig baggrunden bag det, jeg skal sige lige nu. Det er ligesom en til en. Der er en stærk poesi i det, som jeg godt kan lide. Det her, det er jo den første øltelt-film, der er lavet i Danmarks historie. Der er alt for få øltelt-film, så her er vi omkring det store øltelt. Det bliver endnu større end det, vi ser her. Det laver vi interiøret på Fyn senere. Men her er det vognmanden Ingvar, som er en meget sort, meget tynget mand, der går ind for at hente hans chauffør Lars. Han er vognmand Ingvar, for at få at vide, hvor lastvognen er blevet af. Hans lastvogn er blevet af. Og han fyrer Lars her, da han får at vide, at Lars har bedt Alain, bosnerdyret, om at køre vognen tilbage. Så man deler Lars' plan i det her, og få ham framet for et mord, som han ikke har begået. Så det er optakten til hele den fest, den rus, den alkohol, bærme, som skal begynde at overtage hele filmen, hele den forgiftning af halvdelen af vores crew i den her film, der handler om folk, der bliver så sejlefulde, så de mister den almindelige sunde fornuft og deres bevidsthed. Er det her en
en meget brutal historie. Eller er det i virkeligheden en smuk historie om følelser? Jeg elsker dig, Skylda. Hvorfor knipper du sammen hans hånden så? Her samler vi ham op. Bam! Det er ufattelig hudløst. Hvordan fanden i helvede hænger det sammen? Det hun kender, det er at lægge op til gutterne nede på værtshuset, og det har hun så også gjort. Hvis det her var den første film i menneskets historie, hvordan laver vi så et raseriudbrud på film, så det virkelig sparker røv? Det gik godt. Vi fandt ud af at lave en meget, meget, meget tør voldscene. Det er sådan en typisk scene, der kalder på 5, 6, 10 indstillinger. Så lavede vi wide-shottet, og så finder man ud af, at hvis nu man kan få hele wide-shottet til at fungere i et hug, og bare gøre det uklippet, bare lade den køre igennem filmen, bare et minut, den der mand bliver tævet i et minut, så er det godt nok. Så hele den her action, som konventionelt kalder på 10 indstillinger, så laver vi faktisk i 2 indstillinger. Så det bliver meget sådan, mærkeligt. Jeg har jo ikke noget problem med larmen hernede fra. Nej, slet ikke. Nej, ikke som de skriger. Pernille skriger jo. Pernille er sangerinde. Jo, det er sagtens høre hende. Du kan godt høre det. Du har godt at tage den tone på, når du skræk. Ja. Ja. Det kunne du godt. Nu skal vi vise det her for første gang. 2 mennesker, der fortæller hinanden, at de elsker hinanden. Hvordan viser vi det her for første gang? Hvordan viser vi det, så man tænker, hvad sagde de? Jeg ved jo aldrig, om du kommer hjem. Kommer sgu da altid hjem, lille luder. Gør jeg ikke. Metoden er at gøre det rigtig, rigtig svært for sig selv og for sin skuespil. Og han ved lige præcis, hvilke knapper han skal trykke på for at få det. Altså, det er ham, vi er. Det vigtigste er, at der ikke er nogen regler. Altså, der er så meget konventionel filmmaking, og der er så mange konventionelle filmmakers, der laver film, som de tror, filmene skal se ud. Ja, hvor kommer de fra? Hvorfor er Lars og Johannes forskellige? Så bare sige, fordi verden er sådan nogle gange. Verden er mærkelig. Verden gør nogle underlige ting. Du kan lave det, du laver, og du kan have en bror, der laver noget helt andet. Og for, jo, det må ske, fordi det er det sket. Men er det interessant? Er det interessant at vide? Nej, det kan være, det er en røvkedelig historie, der handler om, at du tilfældigvis blev opdraget 2 år af din tante, det gjorde han ikke, og han blev asfaltarbejder, og du kom fra journalisthøjskolen. Altså, so what? Det kan være, det er helt uinteressant. Vi skal giftes. Wow. Hvis Carl han kan i ovnen, så kører vi fjernsyn og en sofa. Jamen, tillykke. Det er jo fantastisk, ikke? Folkeligt og fornøjeligt og tivoli og masser af fadøl og øldrikningskonkurrence og fede find of the funny boys. Dansescenen med Jens, den husker jeg, altså, den var meget, meget intens. Hvad så, Pernille? Hvad så, Lars? Gider din mand ikke at danse med dig? Han er en meget intens skuespiller. Meget intens mand. Og han er et af de smukkeste mennesker, jeg har truffet, tror jeg. Skulle du ikke hælde danse med hende? Hvem? Hende, du tæver. Hun tæver sgu også mig. Men bagefter, så knipper vi. Så englene, de synger. Hold op, Lars. Han giver så meget, og han er fantastisk at være sammen med. Det kunne sgu da også have været os 2, Pernille. Og man lærer ekstremt meget af ham. Jeg vil tilbede dig som en gudinde. Og vi vil knippe 12 gange om dagen. Stop det der, Lars. Og han forførte mig på danskegulvet. Og det gjorde han, altså. Jeg siger altid sådan noget pis.
Jeg tænker smukt, Pernille. Det gør jeg. Jeg var helt lost bagefter. Men når det kommer ud, så bliver det til pis. Jeg vil sige blomst. Men den står for mig som et sådan personligt øjeblik, hvor jeg har nået virkelig ind til mig. Den stærkeste scene er scenen, hvor Lars har danset med Pernille og vil springe over, hvor gaden er lavest, og vil have harmoni ind i sit liv, og dybest set forsøger at forføre sin brors kone, og så dukker Scarlett op og siger: Hvad laver du? Hvad laver du? Og så skriger han: Det er så lyst! Jeg er nogle andre! End os to! Det er noget af det mest intense, jeg har været med til at lave nogensinde. Og i det der clash imellem, hvad er det, han vil? Han vil have hende, han vil ikke have hende. Han tuder, han skriger, han kysser, han elsker ikke. Og musikken spiller. Det var en scene, der gjorde, at vi alle havde tudet bagefter, da vi lavede den. Den var fuldstændig ren, den var fuldstændig kompromilløs, ærlig. Altså det, som man kan arbejde med at lave film i 10, 20, 30 år, og måske kommer man til at opleve at lave sådan en scene én gang. Altså det var sådan, at man bare sad og tænkte, her mødes alt, hvad dramaet handler om, helt tilbage til det gamle Grækenland. Det er her, kernen findes. God formiddag, kære Fynboer. Det er altså dag 4 i de her optagelser, og i dag skal vi så lave noget rigtig voldsomt, fra noget rigtig hyggeligt til noget rigtig voldsomt. De af jer, der var her i går, ved, at på et tidspunkt så vendte stemningen fra folkefest til at blive rigtig brutalt. I aften skal vi jo begynde på det, der hedder mareridtet, på den her plads, hvor alting går amok i druk og orgier af sanseløse underskud og hudløshed og råhed og brutalitet. Hvad sker der her? Ikke noget, du kan gøre noget med, værksøj! Fuck, nu sigter han mod jer! Pas på! Skål! Jeg ved ikke, hvorfor det skal blive så kødeligt, men det er noget med, at når volden den går hen og bliver kødelig, så går den hen og bliver ubehagelig. Den filmvold, man så tit ser, den er ikke kødelig, den er æstetisk, den er filmvold. Og så bliver man sådan jagttager til det, og sidder og betragter den vold, der optræder i film, med sådan en æstetikers vurderingsevne, og på sin vis, på næsten bizarre måde, næsten nyder at se, hvordan volden bliver udført i en film. Den dramatik, som jeg godt kan lide at arbejde med, den er tit meget brutal af en eller anden grund. Det blev mørkt, og bålet blev tændt, og der var alle de her statister, som var enormt troværdige. Måske først nogle skrig. Fuld gang i den. Skrig og skrål og så videre. Der var sådan en helt speciel stemning, som bare ikke kan beskrives, eller som ikke kan sammenlignes med noget andet. Her er vi det der tag, der er over ligesom den der udbygning. Her står idioterne og laver brandbomber. Så kommer Johannes kravlende, spillet af en stand-in, undertegnet. Bøf. Jeg har altid drømt om at smide molotov-cocktail ned i hovedet på Christian og Hummer. Det kommer til at ske i aften. Der går ild i dem heldigvis. Det er Christian, der løber der. Au, for satan, jeg skulle være blevet hjemme i Psykoland, hvor jeg kom fra. Jeg skal gå ind og opfinde det på ny, ikke? Altså det synes jeg er meget mere spændende, end at gå ind og lave klichéerne på klichéerne på klichéerne. Nej, seriøst, tak for det store arbejde, når vi arbejder på så hårde nogle scener som dem her, som både er psykisk hårde, fordi det er noget lort at se på, og som også er teknisk hårdere at lave, fordi det inkluderer mange mennesker, så sker der også en masse fejl indimellem, og man bliver stresset, og det gør ondt, osv. osv. Jeg føler mig dybt sort i hovedet af at arbejde på en film, som frier os fra det onde. Der er produktionsplansmæssige årsager i de første 3-4 uger stort set kun rummer 80% terror. Oh, Ingvar! Og det bliver man altså ikke glad i låget af. Start apparatet nu. Start apparatet nu! Du er fandme vent på din værsko! Du er fandme vent på din værsko! Vent på, at der bliver
kan ikke se noget. Spil videre. Vi kører. Vi kører. Vi spiller. Vi vil lave film. Dan, hvis du gider lige at koncentrere dig lidt, så vi kan lave noget film, ikke? I stedet for at stå og hygge snakke med skuespillerne. Ja! Find hende! Find hende! Ja, ja. Og du husker, Lasse, hvis du lige gider høre efter for en gang skyld, at du går langs med skinnerne, helt tæt på skinnerne, ikke? Jeg vil bare ikke stå. Ja, det kommer vi lige til. Ja. Lasse? Lasse? Scenen med, Pernille til sidst bliver voldtaget. Fik en grusom skønhed. Det lyder fuldstændig perverst at bruge det udtryk, men det fik en grusom skønhed. Mere end jeg havde tænkt det, da jeg skrev det. Altså, det er jo så tørt. Det er igen tørt og på afstand på en eller anden måde. Og sikkert også en voldtægtsscene, der aldrig er blevet set sådan før på filmpunktet. Det tror jeg sgu ikke. Jeg tror ikke, der ligger sådan et totalt billede. Så træt og så sløvt og med fugle sang til. Så det fik sådan en uhyggelig renhed og en stillhed, som jeg nok ikke havde forestillet mig. Jeg tror, jeg havde forestillet mig det meget mere fysisk. Filmen skal trække sig væk og sammen med os lægge armen omkring os som publikum og se det her. Vi kender det her billede. Vi ved jo godt, hvordan det lyder, så der er ikke nogen grund til at spille lyden. Men lad os nu bare se på det fra behagelig afstand i virkeligheden. Når man har set filmen og tænker tilbage på det, man har set et par timer efter, alle sammen er nogle karakterer, som egentlig alle sammen har været onde. På en eller anden måde har de båret en latent ondskab i sig. Og taler om, at de føler, at de har forsøgt sig mod et eller andet på et tidspunkt, eller kommer til at gøre det i løbet af fortællingen, og er nødt til at forlige sig med det, og prøve at finde på plads til det, og prøve at finde sig til rette med det. Jeg synes, filmen gør ondt. Jeg selv var til screening for nogle uger siden. Det gør ondt at se den. Men jeg tror, den er meget vigtigt. Altså, det sætter nogle ting på plads, og du går og tænker over den i mange dage bagefter. Ja, så det handler om ondskab. Ondskab i mennesket, og hvordan det kan lige pludselig kan tage overhånd, og hvordan det kan gennemsyre et menneske. Så al rationalitet og al kærlighed og alle logiske tanker åbenbart bare fuldstændig er visket væk. Jeg prøver at ridse op, hvad det er for nogle temaer, filmen drejer sig om. Hvad der ligesom er de vigtigste temaer i filmen? Helt klart fremmedhed. Når jeg ser filmen, og sådan som den er klippet nu, så kan jeg godt se, at den er en kommentar til en tid, vi lever i. Nu holder du kæft. Og det var det, jeg blev til. Et eller andet sted med teksten. Jeg siger, hent ham. Vi har en gruppe mennesker i en lille bitte jysk provinsby, der absolut ikke er særlig søde ved den her fremmede mand. Jeg siger, vi går ind og henter. Ja, det er rigtigt. Hent den nære. Det er det sprog, der allerede bliver introduceret her. Filmen ved, hvor de skal hen. Filmen er klar over, at det går galt. Filmen har allerede sendt en masse advarsler, men de der idioter inde i dukketeateret, de hører ikke på de der advarsler, som at det igen er et konfliktstof, jo, som vi jo har været igennem i de sidste 20-30 år i det her land, eller i Europa i det hele taget. Der kommer en muslim dernede fra, ikke? Som man siger igen, dernede fra og herop. Det hvide kors af de danske kyster. Hvad fanden i fucking hede hule helvede har det med noget at gøre? Er det et korstog, eller skal vi bare ringe efter politiet? Klops. Hvad var det, vi forsvarede, som vi ville give vores liv for? Lad os tage den nære, Ingvar. Herren siger ikke mere. Han står fandme og lytter efter Gud. Men de kommer herop og dræber vores kvinder og børn. Og vi står bare med hænderne i lommen. Så kan man sige, at der er en tematik i Fri os fra det onde, så på forunderlig vis også kommer til at spejle sig i USA's mangel på dannelse. Når jeg så hører replikken... Der findes regler, Ingvar. Og Ingvar han svarer... Ikke for terrorister. Så er det jo faktisk en George Bush Dick Cheney replik. Hent benzin! 1, 2... Hent benzin! Yes. Efter
de har oplevet det grusomste, så forlader de huset. Det er huset der, som man kan se her. Det er blokeret, det er banket op. Pladerne er banket op. Resterne af bålet brænder der. Bilen er pakket. Og nu skal de væk. Hele familien tager væk. Som flygtninge flygter de fra Danmark et eller andet sted. Måske flygter de til Bosnien. Der vil sikkert være lidt mere fred og roligt dernede. Der sker ikke mere. Der sker ikke mere.